Ja, vi gutter. Nå, det går lige ved. Ja. Et eksempel på fordom om indvandrere, det kunne være, at vi tror, de er kriminelle. Og det er jo kommet af, at vi har haft mange kriminelle indvandrere, der har haft det svært. Så vi kom i nyhederne med, og så tænker alle sådan. En anden fordom kunne være, at undertrykkelse af kvinder, som man tit forbinder med en muslimsk tro og indvandrere. Jeg har glemt at tage kameraet. Er det ikke lige meget? Ja. Okay, jeg har to positive fordomme. Det er jo en positiv fordom. Det kunne være en positiv fordom kunne være, at franskmænd er meget kreative og kunstneriske måske. Og en anden positiv fordom kunne også være, at for eksempel om indvandrere, at de er lidt bedre til sport, eller når du tænker sorte, at de er lidt bedre til sport og løb. Jeg tænker så det. Ja. Og man kan ændre fordomme. Det tror jeg er meget svært, men det er lang tid, men sidste ende så er det muligt. Ja, men der er jo altid nogen, der vil have fordomme, tror jeg. Sådan.